velkommen til vores lille film. Vi har været ude at spørge nogle forskellige mennesker om nogle spørgsmål omkring homoseksualitet. Hvordan har du det med homoseksuelle? Homoseksuelle? Ja, det var jeg fint med. Jeg har ikke noget sådan imod folks sådan seksuelle interesser. Det rører mig ikke. Jeg har det helt fint med homoseksualitet. Altså, jeg synes, det er en naturlig ting, og jeg synes, folk ligesom har ret til at være sammen med det. Noget imod dem. Helt fint du. Tror du, det er et sygdom? Noget genetisk? Tror du, det er noget, man vokser op til at blive? Tror du, det er familiemiljøet, der har skabt det? Eller tror du, det er noget, man selv vælger? Jeg tror, man selv vælger det. Men hvis der er nogen i familien, der er det, så tror jeg godt, at man sådan er lidt mere afslappet, lidt mere neutral om det, så det er nemmere måske at blive. Men jeg tror, det er ikke noget genetisk, det er noget, man selv vælger. Jeg tror, det er genetisk, men jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg synes om det. Så er homoseksuel? Ja, at blive homoseksuel. Ja, man bliver. Altså, det er bare noget, man ved, man er. Hvis man er det. Det er ikke så meget, man kan ved. Ja, det var godt nok et svært spørgsmål. Det hvad er det, der gør det med? Der er nogen, der... Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg tror ikke, det er noget, der er genetisk. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Det er måske miljøet, der gør det. Det ved jeg ikke. Det ved man ikke noget at sige. Det ved jeg, aner det ikke. Okay, men hvorfor tror du så, folk har så mange fordomme? Fordi de ikke ved nok om det, tror jeg. Og fordi de sådan, hvis det er noget anderledes end dem selv, så ja, så er de bange for det. Det er jo fordi, de ikke kender til dem måske, tænker jeg. Jeg tror, at folk måske er bange, fordi de ikke ved, hvad det er. Og fordi de måske ikke kender nogen, som er det. Så jeg tror, det er lidt af folks uvidenhed, der gør, at de har fordomme omkring det. Hvorfor tror du, der er blevet begået hate crimes? Det ved jeg ikke, fordi nogen er bare idioter. Jeg synes godt, at vi har nogle svære spørgsmål, Pia. Det er lidt svært med, hvorfor der gør det. Altså, det er vel fordi, der er nogen, der er så ekstremt at tro, at det er anderledes. Altså fordi at folk er bange for, at det er anderledes, og folk at... Altså, ja. Men det tror jeg. Ja. Hvad er det? Det er sådan nogle årsager og sådan noget mod, altså sådan folk, der virkelig hader de her homoseksuelle. Som det er nogen, der slår dem ned. Det er ligesom det, der de gør. Hvis de ikke kan lide dem, så bliver det sådan noget. Ej, hvor frygteligt. Det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Det er frygteligt. Meget, meget synd. Ja. Men jeg tror, de gør det, fordi... Jeg ved det ikke. Det er meget synd. Ja. Og voldsomt. Meget, meget synd. Mange tak, fordi du kunne interviewe jer. Det var en fornøjelse. Hvis I har noget mere at sige til alle dem, der sidder og lytter her, så kommer vi. Så er det kondom. Altså, jeg synes da måske, at man kunne da godt skabe nogle bedre miljøer for dem, tænker jeg. Altså, fordi det er jo, altså, det kommer selvfølgelig på, hvor man kommer fra, men det er jo mange steder, måske ikke lige i byerne, men ude i provinsen, nu er vi også i en provinsby, det er jeg klar over, men i de mindre byer, der er det måske lidt mere tabubelagt. Så jeg synes, der måske der godt kan komme noget mere fokus på det, og måske noget mere fokus i folkeskolen. Fordi det er jo i folkeskolen, man begynder at finde ud af, hvilken seksualitet man har. Og jeg kan huske, at jeg gik i folkeskole, der var der ikke nogen, der var det kun piger og drenge, der kunne
leve sammen, og som, der fik vi ikke noget at vide om homoseksuelle som sådan egentlig. Så det synes jeg det er godt, man kunne starte i folkeskolen og sætte noget mere fokus på det. Fordi det er i folkeskolen, at som sagt, man finder ud af, om man er til det ene eller til det andet. At det er der, man